hedder Lene, og jeg kommer fra Stoppesø i Skanderborg. Eller måske skal jeg sige, hallo, ich heiße Lene, und ich komme auf Stoppesø i Skanderborg. Jeg sidder her i bilen på vej ned igennem Tyskland på A1, fordi jeg har fået en rigtig god aftale med en tysk leverandør. Det betyder, at fremover så kommer alle vores YouTube-film til at foregå på tysk. Så alt, hvad vi lægger ud, det er simpelthen med tysk tale. Så I kan godt begynde at øve jer på Reißverschluss, Knopfloch, links und recht und überziehbar Mäche. Fordi jeg synes faktisk, det er lidt smart. Et af jer kan give jer alle de her gratis videoer. I kan få tips og tricks til at sy og strik, men I kan også lære tysk. Så følg med på vores YouTube-kanal, Stof og Sy. Und ich wünsche ihr eine schönes 1. April. Tschüss!